het is duur geweest. Tak. Tak. Her, jeg hedder Malle, og her sidder Robert, og ja. Der sidder vores gæster. Vores gæster. Vores deltager. Vores deltager. Mm. Så vi har et rødt hold og et blåt hold. Ja. Vi kan lige høre, hvad hedder I over på rødt hold? Jeg hedder Bente. Jeg kender også en, der også hedder Bente. Daniel. Bente og Daniel på rødt hold. Ja. Velkommen til. Tak. Og så skal vi høre, hvad de hedder, dem over på blåt hold, eller er vi ligeglade med det? Jeg vil gerne. Hvad hedder I? Nej, lad os høre. Fuldstændig. Jamen, jeg hedder Amir Fetorumik. Og jeg hedder Øsken. Øs og Amir, velkommen til jer. Tak for det. Ja. Reglerne er, skal vi lige have ridset dem op, at du får nogle spørgsmål om dyr. Det er jo den dyre quiz, vi er med i. Og så læser alle spørgsmål op. Ja. Et til hver om et dyr. Ja. Og så får I point for rigtigt svar. Mm. Et rigtigt svar giver et sted mellem 1 og 5 point. Og det er suverænt Malle, der bestemmer, hvor mange point I får for et rigtigt svar. Spændende. Så vi starter med det første dyr, og det er... Det var godt, du fik en 20'er i går, Malle. Det er jeg glad for. Ja. Bestikkelse er selvfølgelig ulovligt. Men første kategori er næsehorn. Kom nu. Ja. Og det første er til blåt hold. Ja. Så I starter. Nummer 1. Hvad hedder næsehorns unger? Får man nogle værmuligheder? Eller skal der var lige lidt larm. Hvad hedder næsehornets unger? Får man nogle værmuligheder? Eller ikke i, ikke det her spørgsmål, nej. Nej, okay. Man tror det, det hedder? Det er lidt tvivl om. Det er jeg faktisk. Jeg kan desværre ikke svare på den. Altså, næsehorn, det er sådan en, der har ikke jamen, jeg ved godt, hvad næsehorn er, men jamen, jeg ved ikke, hvad umiddeligt det kan på. Jeg sidder bare og tænker, vil du komme med et bud? Nislinge. Grislinge? Nej, næslinge. Næslinge, det er et udmærket bud, faktisk. Ja. Er det rigtigt? Nej. Nej. Vil I have budet herovre? Svaret hvad tror du, det hedder? Skal vi have et bud op på rød? Svaret er ja. Skal vi ikke lige give dem en chance? I får en chance. Jeg tror, det hedder en unge. Næsehorsunge. Ja. Ja. Hvad, må vi få det rigtige svar så, Malle? Jo. Svaret er næsehorns kalv. Det hedder kalve. Oh, okay. Kalve. Næsehorns kalv. Så det kan ikke blive til nogen point? Nej. Men I får chancen nu. Der er jo et næsehorns spørgsmål mere. No. Og det er jer, der har første chance på det. Ja. Nummer 2. Der er fleste 7 kontinenter. Afrika, Asien, Antarktis, Europa, Nordamerika, Sydamerika og Australien. På hvilke 2 kontinenter lever der næsehorn? Ja, så altså, fik I den? 7 kontinenter, men der er 2, der lever næsehorn på. Hvor tror du? Afrika? Ja, og... Er det Asien, du vil sige? Under Europa? Ja. Sydafrika er det? Nej. Nede under Europa? Ja. Men det er Afrika, ikke? Ja. Det var det. Det var det, vi sagde først, ikke? Jo. Ja. Så Afrika er den ene, så skal vi have et bud mere. Australien. Asien, det så I ud til at være enige om. Så der er bud, det er for rødt hold, det er Afrika og Asien.
Er det rigtigt, Malle? Det er rigtigt. Tak. Så er spørgsmålet, hvor mange point skal de have? En. En får I for det. Okay. Okay. Så det var ikke, I scorede ikke helt top på den? Nej, det kan jeg høre. Vi hopper til flodhesten. Ja. Og det er blåt hold, der starter igen. Ja. Du skal passe på, at de to derovre, de kan godt finde på at sidde og snyde. Ja. Normalt, hvordan hilser flodhestene på hinanden? Snuser de? Ja, hvordan hilser flodhestene på hinanden, bliver du spurgt. Snuser de til hinanden? Snuser de til hinandens bagdele? Sprøjter de afføring på hinanden? Eller nider de mulerne mod hinanden. Ja. Ja, det er den sidste. Om de snuser hinanden bagi, eller om de sprøjter afføring på hinanden, eller om de nuller hinandens næser. De nuller hinandens næser. Ja. Okay. Det vil jeg jo sgu med på. Er det rigtigt? Svaret er, at de sprøjter afføring på hinanden. Ja. De sprøjter simpelthen afføring på hinanden. Okay. Du har set for mange Disney-film. Ja, det har jeg. Må jeg lige sige noget om de der Disney-film? Det var nemlig sådan, da jeg kom til Danmark i 92, der sagde man, at den bedste måde, man kunne lære dansk på, det var at se Disney-film med videobånd, fordi at så kunne man, når man så havde set noget, og man ikke forstod det, så kunne man lige pause det og finde ud af, hvad det egentlig betyder. Ja. Og så kunne man starte båndet igen. Så. Ja. Tak for den anekdote. Så ja. Vi skal videre til rødt hold. Yep. Ja. Nummer 2. Hvilket dyr er flodhesten tæt belastet med, grisen eller hesten? Ja, altså. Hvad er flodhesten tættest i familie med? Grisen eller hesten? Hvad synes du? Jamen, det er ikke noget med at synes. Det er simpelthen et rigtigt svar. Det er rigtigt, men vi må jo simpelthen tale sammen. I må gerne kommunikere. Ja. Hesten, bliver der sagt. Nandundu. Jamen, jeg synes, det er hesten. Er det rigtigt, Malte? Svaret er, flodhestene er til ser belæstet med grisen. Det er grisen. Med grisen? Ja. Det er simpelthen lidt, men det er lidt snyd med det der navn, den har. Okay. Så det blev simpelthen en runde uden nogen point. Ja. Det var ærgerligt. Vi har en runde mere, og er I klar til en runde mere? Ja. Det er hunden. Og vi starter igen med blåt hold. De er også bagud på point. Ja. Det kan I gøre noget ved nu måske. Okay. Jeg dækker lige for. Hvad er Danmarks mest populære hundenavn? Er det Danmarks mest populære hundenavn? Balder, Molly eller Johnny? Altså er der flest hunde, der hedder Balder, Molly eller Johnny? Jeg tror faktisk, det er nummer 2, Molly. Molly? Hvad siger du, Ølse? Jeg tror, jeg vil gå med på etteren. Det er Balder. Jamen, gå med på. Altså, Amir, han siger Molly. Jamen, han siger Molly, men jeg siger, at jeg tager etteren, Balder. Okay, men I skal blive enige, før I afleverer et svar. Altså, Balder, det synes jeg bare ikke. Altså, jeg har boet der 25 år, og det synes jeg bare ikke, jeg har hørt. Jeg tror, ja. Men det kan jo godt være rigtigt. Så siger vi bare det samme som Amir. Altså. Så I siger Molly? Ja. Eller hvad? Fortryder du nu? Molly. Ja. Jamen altså, lad os bare sige det der næsten Molly. 100% sikker på. Molly. Ja. I siger Molly. Det er rigtigt. I fik rigtigt. Hvor mange point skal de have for det? 10.000. Et sted mellem 1 og 5 point. Kan det kun have 1? Ja. Hvem er enig? Jeg er enig. Okay, så har vi et rødt, spørgsmål til, om hunde. Ja. Så vi hurtigt, så giver nummer måske 5. Næsen. Alle har lyserød tunge under tegn. Kurv. En hvilken farve har tunge? Har den
Chow Chow, hunden der. Chow Chow. Hvad er det? Det er den lille, den der. Den ligner en mus, ikke? Den har en, hvad farve tunge har den? Sådan en er den sort, grøn eller blå? Sort, grøn eller blå? Sort, grøn eller blå? Luna. Sort bliver der sagt for at holde rød. Sort tunge. Vi var meget hurtige, hørte I. Sort for at holde rød. Hvad er det rigtige svar, Malte? Den er sort. Okay. Hvad skal de have point for det? Pisa. Kun et? Skal de kun have et for den? Gud, vi var meget hurtige. Ja, det synes jeg. Vi var meget hurtige, var det ikke det? Jamen, det synes jeg, Malte. Men det, jeg synes, det er fint, det du gør der, synes jeg. Hold op. Jamen, nu fører I jo stadigvæk så. Jamen, det er jo fordi, de har svaret rigtigt på nogle spørgsmål. Det kunne I jo også prøve. Nu har vi, hvad er det? Det er elefanten, vi er kommet til. Ja. Det må I vide noget om, tænker jeg. Det håber jeg sandelig, men... Tak for det. Ja. Nummer et. Elefanten er verdens største landlevende pattedyr. Men hvad spiser en elefant? Spiser den kød eller planter? Det må være. Nej, det er jeg heller ikke. Skal vi sige planter? Jamen, det synes jeg, vi skal gøre. De siger planter? Det er rigtigt. Så må det vælte ned med point nu. Ej, sorry. En er fin. Kun en. Tak. Tillykke. Jeg synes, det er lidt kedeligt, men okay. Malte, 2-2 står der så. Så nu er det også. Få en tier til. Så er det rødt. Så er der rødt på pointmulighed. Ja. Nummer to. Der findes to slags elefanter. Asiatiske, ja. Asiatiske og afrikanske. Ja. Hvilken slags elefant er den største? Ja. Altså, vi tror afrikanske. Vi må ikke sige noget for højt. Vi tror, det er den afrikanske. Ja. Jeg kan lige se svaret herovre. Så du får lige den her. Ja. Det synes jeg. Hvad er det rigtige svar så? Den afrikanske er størst. Det var simpelthen rigtigt, så der er point. Wow. Nej, op til 8 tons. Ja. Lagde du mærke til, at vi var meget hurtige, Malte, med vores svar? Men, ved I, hvordan man kan se forskel på det? Ja. Det var ørerne. Prøv lige at fortælle, hvordan man kan se forskel, Bente. På ørerne, indiske elefanter har små ører. Og afrikanske elefanter. Ja, men det er også noget med, hvordan de er formet, ikke? Fordi at de afrikanske elefanter er formet efter Afrika, og indiske elefanter er formet som Indien. Ørerne altså. Det er jo smart. Du tror ikke på mig, Bente. Hvad er du så? Tror I ikke på mig? Nej, det spørger. Det gør vi ligesom ikke. Hvad er det spørger? Hvad er du så? Formet efter? Ja. Det ved jeg ikke. Hvem synes du, jeg ligner, Malte? Ham der fra Bambi. Jeg ligner synes Bambis Simpson. Far. Simpson. Ja. Nå, men fik vi... Men jeg ligner Bambis far, så nu er det en dyrekvist. Så. Ja. I fik kun et point, kunne jeg se. Vi var ellers godt nok hurtige. Ja, men synes, tak også, for det hurtige. Ene. De andre skal jo også have. Det er jo det. Nej. Det synes det kræver, at de svarer rigtigt. Sidste, det her det er simpelthen sidste chance for at få et svar. Rigtigt svar. Det er isbjørn, vi er over i nu. Ja. Så her er første spørgsmål. Okay. Til blå hold. Nummer et. Hvor lever isbjørn på den nordlige eller sydlige halve kugle? Ja. Ja. Svar. Jeg tror. Lever. Fik I det? Altså lever isbjørnen nordpå eller sydpå? Hvad er det? Jeg har det igen. Vi regner med, at det er nord. Nordpå, siger I? Hvad siger du til det, Malte? Er det rigtigt? Det er rigtigt. Sådan. Så har I i hvert fald gjort, hvad I kunne. Hvor mange point er der? Ja. Skal de ikke have et ekstra point for lige at øge spændingen? Nej, fordi han sagde det. Vi øger 2 point her til sidste. Han sagde det var sidst.
Sådan er reglerne. Altså, du skal sgu da ikke tro, hvorfor du sidder... Så nu skal du tisse det ikke, du har jeg er ikke, det er ikke noget med at give... hvad hedder det? Jeg er fuldstændig neutral. Malte, så er det også. Tusind tak. Tak for det, Malte. Så, sidste spørgsmål, og det er også til, jeg vil sige, det er så også til 2 point, ikke også? Okay, nu er det så, I skal svare rigtigt. Okay. Nej, jeg tror, det var det. Så nu tiger du stille, det er ikke dig mere. Nummer 2. Isbjørn er et alfa-rovdyr, men hvad betyder det, at den befinder sig i toppen af fødekæden, eller at den kun lever af alfa-fisk? Ja, hvad betyder det at være en alfa? Et alfa-rovdyr? At den befinder sig i toppen af fødekæden, eller at den lever af alfa-fisk? Ja, det vil jeg også. Jeg tror ikke på det andet, der skulle det el mindre. Altså, det er isbjørn, vi snakker om nu, ikke også? Jo. Men det handler om... Men den gruer jeg ikke. Okay. Okay. Er I kommet frem til noget? Jeg var alfa. Hvad betyder alfa? Det ved jeg ikke. No. Det er det, der er spørgsmålet. Altså, alfa 12. Betyder det, at isbjørn lever i toppen af fødekæden? Jamen, det er det. Eller at den lever alfa-fisk? Lever af alfa. Den spiser både sæler og fisk. Ja. Så derfor tror jeg, den er i toppen. Af fødekæden? Men nej, alfa-fisk bliver der sagt. Du tror, den lever af alfa-fisk? Godt. Alfa-fisk. Hvad siger Malte? Hvad? Hvad svarer I på? Næh. I har simpelthen set for meget Disney, altså. Hvad er det rigtige svar, Malte? Hvad var det, de svarede på? Alfa-fisk. De tror, de lever af alfa-fisk. Svaret er den bøf. Finder sig i toppen af fødekæderne. Så I får ikke noget point. Der var ikke nogen point. Daniel, vil en isbjørn spise et menneske, tror du? Hey, Robert. Så. I har set for meget Disney. I har simpelthen set for meget Disney hele bundet. Ej, jeg sagde toppen, altså. Hold blå for ekstra point. Hold blå for et ekstra point. Og så må I simpelthen gå hjem og se nogle naturfilm, og så skære ned på det der Disney der. Naturen er et farligt sted. Ikke også, Malte? Ja. Får man en psykolog eller et eller andet at tale med, når man... Og ved I hvad? Der er heller ikke nogen præmier. Nej. Vil du sige farvel og tak for det? Ja, jeg skal jo lige tælle dem. Nå ja, vi skal lige få ud af, om der er en hvem, der har vundet. Jo. Det behøver du ikke. Jeg vinder altid. Hold Rød har 3 point til Hold Rød. Og Hold Blå har 5 point. Ja. Jeg synes det betyder, at Hold Blå vandt. Ja. Sådan. Det kunne ikke være bedre. Vi lader som om, at vi ikke... Syderne er jo bolsen, jeg kan. Det er så tænkt. Vi er nemlig ikke dårlige tabere og rødt hold. Ikke nok med, at vi vinder i krigen. Vi vinder 5 også i Danmark. Så det, vi kan konkludere, det er, at dyr er skide farlige, og så skider de på hinanden. Vil du sige tak for i aften, Malte? Jo. Tusind tak. Du skal kigge ind i kameraet. Tusind tak, I fik lov til at være med, og ses, og tak for i aften op igen. Tak for at du måtte være med. Vi skal have sådan en bjørn. Tak for kaffe. Fik vi ikke for stort chok. Sådan.